Jamen, jeg drømmer om et familieliv med masser af rejser og et arbejde. Det er sådan set, hvad jeg drømmer om, ligesom alle andre mennesker. Hvordan får du et nyt liv, hvis dit gamle er gået helt af helvede til? Når du har mistet hjem, arbejde og familie. Jeg kan blive ved med at sige til dig hver dag, det er på grund af, at du drikker, det er på grund af, at du drikker, men du lytter, ikke? På en lille vej uden for København ligger et pensionat for hjemløse. Her kan du få tag over hovedet nogle måneder, indtil du er kommet på benene igen. Der er noget med, altså, det er jo ikke så smart at drikke det endnu. Her er der antabus og banko, tre retter mad om dagen og godt selskab. På pensionatet kan du få en chance til. Og måske kæmpe dig tilbage til et helt almindeligt liv. Jeg læser igen fra Benny Andersens samlede digte. Et digte, der hedder Til en kønsapartheid-tilhænger. Min ende føler sig hjemme i tøj, der har rummet en dejlig del af min dejligste ven. Selv når jeg er ude at rejse, har hun mig i sin bule bag. Du spurgte aggressivt, er det dig eller hende, der har bukserne på? Hertil kan jeg kun svare. Til at starte med, så synes jeg ikke, at det var nogen mulighed at skulle flytte ind på et herberg, fordi jeg er 22 år, og det er slet ikke den måde, jeg har tænkt mig at leve mit liv på. Frank er den yngste beboer på pensionatet. Han er lige kommet ud fra fængslet. Han sad inde 2 år for røveri. Frank vil gerne gøre sin 9. klasse færdig, så han kan få sig en uddannelse. Han vil gerne arbejde i lufthavnen, eller blive maler, eller bare noget andet helt almindeligt. Snart skal Frank flytte ud af pensionatet. Han skal bo alene i en lejlighed i Ballerup, få kilometer fra der, hvor han voksede op med sin far. Jeg voksede op med min alkoholiserede far. Jeg har ligesom selv lært mig selv som lille, og selv skulle sørge for at åbne køleskabet og fryseren. Og hvis nogen kan huske fra de, da vi var små, og skulle åbne et køleskab, det er faktisk ret svært. Og jeg kan huske, at jeg måtte stille mig på en stol og endte med at falde ned af den, uden at min far han ligesom gjorde noget. Han har slet ikke været nogen far, fordi han har været fuld. Altså. Nå, hvad er det så for noget, der skal klippes her? Ja, du skal klippe den der hæk der. Den er lidt for høj. Så skal det være rundt her, ja. Så det buer. Vil du have den buet? Yep. Det var fedt, mand. Kom det med. Ej, jeg fik lige hakket ned i den, mand. Det er ikke så godt, det her. Så skal man bare klippe noget af den af. Kan vi nå at redde den? Ja. Vil du hente en flad skruetrækker af den her større? Ja, du skal lige have strømmen fra, ikke? Jo. Ups. Ja, så. Hold lige der, så hiver jeg lige her. Jeg får ikke noget for det her. Det er bare for at hjælpe min far lidt, ikke? Vigtigt, at man hjælper sin familie. På det tidspunkt, hvor jeg ikke havde noget sted at bo, jamen, der hjalp min far mig jo, ikke? Altså sagde, kom og bo her, du kan sagtens bo her. Jeg blev løsladt fra fængslet, ude til gaden, ude til ingenting. Det var lidt hårdt. Vi har brugt meget af tiden på at sidde og drikke bajer og sådan noget, og prøve at se, om det hele løser af den grund næsten. Det gør det bare ikke. Så er vi sgu klar igen. Så kan du godt prøve. Så er der sgu liv i den igen. Vi kan også være i vægtrækker, mand. Så er vi kørende.
Så. Hør det. Og så er de også skrevet under på den. Ja, det var lejekontrakten. Jamen, så har jeg fået lejligheden fra den 1. maj. Så skulle den ligge der. Jeg er bare ikke så glad for, at det er lige det område der. Jeg har boet der en gang før, og det førte kun til druk. Ham tror jeg, jeg kender. Kurt var engang automekaniker. Han har haft en kæreste, han fik børn med. Da hans mor døde for cirka 17 år siden, ramlede det hele sammen, og Kurt blev alkoholiker. Hver gang Kurt har boet alene i en lejlighed, er han ind på gaden igen, fordi han drikker. Sidste gang sov han i forskellige opgange med sin hund, Freja. Ja, altså det er jo ikke normalt for andre folks hverdag, de ser der en, der ligger og sover på en opgang. Altså. Så der er mange forskellige reaktioner på det. Så er selvfølgelig nogen, der også bliver bange og sådan noget. Du må ikke røre mig, eller du må ikke gøre mig noget, eller noget. Og jeg sidder bare her og fryser, ikke? Kommunen vil nu have, at Kurt skal flytte ud i et socialt boligbyggeri. Egentlig vil han helst bare blive boende på pensionatet. Kurt, når du så... En gang til. Den lejlighed, du har fået tilbudt, ikke? Ja. Den har du sagt ja til. Ja, det er fordi du er tvunget til det. Ja. Men, okay. Altså, det er skræmmende jo. Er det? Ja, det jo. Det er meget skræmmende. Men hvis du kunne vælge at sige, hvis du har kunne vælge at sige nej, havde du så sagt nej? Ja. Okay. Det er meget tydeligt. Stort set lige det område der. Tostrup Gård og Gadehave Gård. Der er rigtig, rigtig mange, mennesker, som er fanget i den samme rutine der med... Stå op og drikke en morgenbajer, og man går ikke i seng, nej, man sover derovre, man falder. Det er onsdag morgen. Så er vi den kedelige. Om lidt kommer en jobkonsulent fra kommunen og henter Ninette. De skal til en samtale i Netto, hvor Ninette gerne vil i aktivering. Hej. Hej, Ninette. Velkommen til Blå Kors. Tak. Er du frisk? Ja, det er det i hvert fald. Hvordan er det nu her til mødet? Er det lidt sådan, at vi bare lige ser hinanden anden, og så vil hun se mig an, når vi snakker lidt, eller bliver der simpelthen... Tager hun beslutningen der, om hun vil have mig eller ej, eller skal hun lige have lidt betænkningstid, eller skal vi sidde og lave arbejdsplaner med det samme, eller hvordan og hvorledes plejer I? Ej, som regel så handler det om at lige hilse på hinanden. Ja. Og så tager vi den derfra. Ja. Altid dejligt, når der er nogen, der gerne vil møde i. Ja, ikke? Så skal vi køre og hilse på dem? Ja, så det. Før Ninette blev hjemløs, boede hun i et rækkehus i Slagelse. Hun havde arbejde i Netto og var alene med sine to børn. I begyndelsen drak hun kun efter arbejde for at stresse af. Til sidst var det hele dagen. Hendes yngste datter, Manja, blev sendt i familiepleje, og Ninette måtte skille sig af med huset. De seneste uger har Ninette kigget på jobannoncer. Hendes drøm er at få et arbejde, et hjem og sin datter tilbage igen. Hej. Endelig plads. Tak for det. Vil I have noget vand eller noget kaffe? Kaffe. Noget bare sukker. Og hvad? Jeg bor til sukker og mælk, hvis det kan lade sig gøre. Sukker og mælk? Ja. To kaffe. Tak skal du have. Bum. Tusind tak. Og en mælk. Nå. Eller bare en chat. Ja. Ja, jeg bor i Tostrup. Ja. Hvorhenne? Jeg bor på Blå Kors Pensionat. Ja. Jeg er selv hjemløs, men jeg har værelse der. Okay. Jeg er faktisk rigtig glad for at være. Har du altid boet der? Åh, nej, for sådan. 4 måneder har jeg boet der. Jeg har ikke hørt så meget, så fortæl mig om det selv. Jamen, jeg har været arbejdsløs i 1,5 år nu. Og jeg har jo været i Netto før, og så vil jeg rigtig gerne tilbage igen. Ja. Hvad har du haft af stilling i Netto? Jeg startede faktisk, da jeg var 17. Ja. Og jeg har været souschef og butikschef. Og min sidste ansættelse, som var 6 år, der var jeg kasseassistent. Ja. Det er det sidste, jeg kommer fra. Er det noget, vi skal arbejde videre med? Ja. Super du. Super. Det er en aftale. Dejligt. Vi skal have taget noget vin. Vi har fået nogle nye varianter.
der er nogle huller her. Der er lavet nyt space. Så hvis der er noget, du ikke kan finde, så led efter priskiltene. De er alle sammen sat op. Okay. Og hvis der er noget, så spørger du bare. Super. Ikke? Yes. Super. Thank you. Giv en gas. Oh yeah. Jeg er da rimelig glad, det er dejligt at være i gang. Og selvom jeg står og sætter vin op. Det er da ikke fordi, jeg ikke så lige tænker over, ej, det kunne også være rart lige med et glas rødvin, ikke? Som så bliver til en flaske, to, tre og så videre. Det kan jeg jo godt, det kan godt ligge og rumstere i mit hoved, men det skal jeg jo også kunne håndtere, fordi alt det her, det er ude i den virkelige verden over det hele. Da jeg gik i folkeskole, så havde jeg alt for meget krudt i røven, og gik og røg has i frikvartererne og sådan noget, og så kunne jeg ikke få fuldført min eksamen. Det gav mig en følelse af, at jeg ikke kunne bruges til noget, og jeg følte mig ekstremt dum, og det sårede mig rigtig meget, og så røg jeg bare ned i et sort hul. Jeg begyndte at lave lidt meget kriminalitet og prøvede forskellige slags stoffer. Bare fordi jeg var træt af mig selv. Jeg håbede på, at det måske ville få mit hjerte til at stoppe med at slå eller et eller andet. Men det gjorde det ikke. Så en dag, så vågnede jeg op og var klar over, at nu ville jeg gerne have mit liv i en anden retning. Den retning, som jeg skulle have fulgt for lang tid siden. Det gør jeg ikke. Der var lige nogle opgaver, hvor jeg lige gik i stå og sad i to minutter og lige var ved at rive håret af mig selv, men så bling, lige pludselig ramte den bare, så jeg er sikker på, at jeg har den god nok, den der. Den er gået hjem, ligesom Otto her i weekenden. Og før det, og dagen før det, og dagen før det. Jeg har sagt til dig, hvorfor du har det sådan der. Men du lytter jo, ikke? Altså, jeg kan blive ved med at sige det til dig hver dag. Jeg kan blive ved med at sige til dig hver dag. Det er på grund af, at du drikker. Det er på grund af, at du drikker, men du... Jeg ser dig hver dag, at du har det elendigt og drikker dig selv ihjel. Det kan godt være, at du tror, at din krop den kan tåle det. Det kan den ikke. Nej. Det kan bare holde op. Jamen, hvorfor har du så ikke gjort det? Det er jo det, jeg spørger om. Ja. Men hvordan tror du, det føles for ens børn og se sin far, der slår ham selv ihjel? Sådan er det i virkeligheden. Det er virkeligheden. Det ved jeg godt. Og mange, de siger, jamen, du er nødt til at vælge fra. Du er nødt til at sige stop, fordi det går ud over en selv. Men det kan jeg jo ikke bare. Jeg kan jo ikke bare give slip på min far. Jo. Men snart så står man uden et valg, jo. Jeg skal jo videre i mit liv, jo. Jeg er jo nødt til at få det liv, jeg gerne vil have, jo. Yeah. Du har jo haft et arbejde og været mekaniker, buschauffør, taxichauffør. Jeg har ikke været noget endnu. Jeg har haft for mange bekymringer. Jeg har ikke mor. Hende snakker jeg ikke så meget med overhovedet.
Den eneste, jeg snakker meget med, det er dig, og jeg ser dig næsten tage livet af dig selv, kan man sige. Nu skal jeg se. Ja. Så bliver jeg sgu nødt til. Nu går du i seng, og så står du op igen ved 6-7-tiden, og så er du tørstig igen. Det er det værste at se en far sådan der. Nå, jamen, så må du sove godt. Okay. Ankomstkontoret, det er Pia. Goddag, Pia. Du taler med Kurt Broberg. Jeg kommer for at afhente en nøgle til min nye lejlighed. Ja, det lukker dig ind, Kurt. Ja, tak. Goddag. Jeg ser her, jeg har den her med, jeg har fået af jer. Og så har vi tre nøgler til dig. Jeg har haft en kammerat, der boede her i nummer 30. Ja. Ja, ham måtte vi ligge i graven sidste år, men ham har jeg boet hos af og til. Okay. Den her lejlighed, den kender jeg jo godt. Ja, det gør. Ja, der er tre skabe der og et WC der. Ja, okay. Nå, nok, giv mig ind til min kammerat. Ja. Nu tager jeg en væske ren, og så kan jeg starte forfra, så må vi så tage den derfra og se, hvor meget jeg kan undgå at nærme den gamle trummerum. Jamen, jeg har fået tilbudt en bolig fra Ballerup Kommune og har sagt ja til det. Og herinde er min stue. Der er en seng og et tv og et bord. Jamen, så er der ikke så meget, der er tørrestativ, hvor jeg kan tørre mit tøj. Så er der sgu ikke så meget mere. Der er to vinduer. Jeg kunne godt tænke mig på et tidspunkt, at jeg får et stort saltvandsakvarie her for inden af sengen med nogle flotte fisk. Herude har vi mit køkken. Og et dejligt stort køleskab. Samt et badeværelse. Jeg kommer til at få det svært. Og nu bliver det hele sådan, nu er det seriøst, ikke? Nu skal jeg i gang. Jeg synes som sådan ikke, at det er den fedeste følelse i verden at sidde med en lejlighed. Den fedeste følelse i verden er, når man har noget indhold i sit liv, tror jeg. Hvor er han hen? Bare herovre sammen? Bare herovre, ja. Hvad den anden? Skide godt. Ej, hvad er det her, Kurt? Hvad satan? Hvor kommer den fra, mand? Ja, det er den flyttet ude fra Kurt. Ja, det er nok en eller andens. Det billige papvin fra Nesso. Smager røvst, men man bliver rimelig stiv af det. Ja. Ej, jeg synes det er en meget fin lejlighed. Ja, jeg er sgu også tilfreds med den. Du har bare forestillet mig, at det er mit eget hjem, jeg vil flytte ind i. Hvad har du tænkt over, sådan, når man lige pludselig rykker ud derfra og jamen, ud tænkte, at være alene? Og jeg tænkte, nej, altså det for en lejlighed, nej. Ja, men lige nok i det her område her, som jeg gerne vil væk fra, fordi ja. Det er så let at blive påvirket i negativ retning, og alle bøllerne bor i det område her, ikke? Det vandt man næsten ligesom at flytte hjemmefra. Ja, det er ikke noget. Det er ligesom at flytte hjemmefra igen. Skal ud og klare sig selv. Ja. Hvornår skal du have lejlighed? Jamen, hvad er det, jeg har boet der i? Kæft, jeg har snart boet der et halvt år. Damn!
Så det, jeg tror, altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg stadigvæk, at jeg er her til næste år. Altså, jeg når at bo der et års tid, eller måske mere. Ja. Mindre jeg fucker op og bliver smidt ud. Altså, Kurt, har du mit telefonnummer? Nej, det har, jeg har kun din messenger-nummer. Ja, men tag lige og skriv mit telefonnummer ned, og så... Det er sgu lige meget, om du... Hvor galt det er gået, ikke? Så kan du sgu altid ringe. Du skal ikke være bange for. Ja, men du ved jo, hvordan det er, når man har været hjemløs et stykke tid. Kan du ikke lige? Vil du ikke lige? Må jeg ikke lige? Man er så træt af, at jeg skulle spørge om hjælp, ikke? Fordi, jo, men altså, det er jo bare tid, vigtigt, at der så er nogen, som man godt kan spørge igen, fordi det gider godt. Ja, ikke? Vi ses, Kurt. Ja, det er hej. For det her sted, men... Kom ind, hvorfor? Jo, tak. Har du været byen i går? Ja. Det lugter øl. Drak Kaptajn Morgan. Sådan kan det være. Jeg er lige smule øl også. Nå. Jeg skal lige fuld, men. Gammel spritter frem, ikke? Frank mangler møbler til sin nye lejlighed, men han er løbet tør for penge. Heldigvis har hans ven, Jan, et par hylder, han kan få. Det er ghettoen, Frank. Det er ghettoen. Det er så herude halvdelen af Blå Kors pensionat, hvor jeg tror. Er det rigtigt? Ja. Det er sagt for mange, der bor herude, altså. Hvordan er stedet herude? Er det også hyggeligt, stille og roligt? Der er ikke så meget ballade lige i øjeblikket, men nej. Altså, det er ikke de pæneste hylder. Nej, men der er jo ikke så meget. Der er jo ikke sket rigtig noget med dem. Nej, de er blevet holdt. Altså, det er jo ældre mand, der har haft dem. De er jo... Ja, de er godt nok lidt støve, men... Godt stå nogle romflasker og noget whisky og ja, sådan det. Jeg synes faktisk, det er okay, altså. Nå, men lad os tage det med, Frank. Ja, lad os gøre det. Selvfølgelig. Jeg skal have gjort det jo mere hjemligt derhjemme, altså. Jamen, det er det. Ja, jeg kender godt. Det er her, du bor? Simpelthen. PlayStation 4 det hele? Ja, selvfølgelig. Jeg sidder og spiller noget GTA. Ja, det er godt. Ja, selvfølgelig. Ja, det er sgu lækkert, men jeg savner alligevel, du ved, maden og også det der med at kunne snakke med nogen og sådan noget, det er da også hyggeligt. Ja. Hvad laver du så herude nu? Lige nu så, nu kan man jo bare sidde og drikke en øl, når man vil jo. Ja. Det kan godt blive problemet. Men så du drikker dagligt nu? Ja. Ja. Desværre. Jeg føler virkelig, at jeg mangler nogle mennesker omkring mig. Når man vågner om morgenen, så tænker man bare, altså, det er det eneste. Hvad skal jeg gøre med? Hvorfor er jeg ikke bare glad? Hvorfor er jeg ikke bare tilfreds? Hvorfor har jeg ikke den der tilfredse følelse i kroppen eller noget? Men der ligger et eller andet tungt i mig, og jeg kan ikke helt nogle gange mærke efter, hvad det er. Så åbner jeg bare ølen, altså, og så drikker jeg bare. Det er også nemmest. Ja. Okay. Ja, for det, hvordan gør man ellers? Ja. Altså. Tøjet ligger alle vejen. Jeg har prøvet at lægge alt mit tøj i skabene. Det tog mig to dage bare at lave den her. Underbukser, bukser, sko. Ja, så er der så t-shirts, strømper. 2 dage. Jeg har da stadig mad og ting og sager.
Jeg har tv. Når jeg engang gider at virke. Men selskabet, det mangler. Det er ikke det samme at bo her. Som på Blå Kors. Ja. Alle vennerne, veninderne. Man kan bare høre fodtrinene. Nu kom den person gående. Nu kom den anden person gående. Det har man ikke her. I dag der skal jeg ud på et behandlingscenter, som hedder Kongensø, oppe i Nordsjælland. Jeg har mine problemer med at drikke sprut, så det kunne jeg bare tænke mig at prøve at se, om det måske var noget, jeg skulle lægge på hylden. Det er bare svært for mig at gøre det sådan alene, fordi jeg ikke har ret mange mennesker. Jeg har min far til at hjælpe mig, ikke? Men han drikker jo selv, så han vil nok bare tilbyde en øl. Det hjælper ikke lige. Jeg skal afsted. Du skal afsted, ja? Ja. Men jeg vil bare lige komme og sige, vi ses. Vi ses, ja. Yes. Vi ses om halvanden måneders tid. Ja. Okay. Ja. Yes. Hej. Hej. Puh. Det var det. Han er her. Simpelthen. Så går turen ikke længere. Jeg kunne da godt tænke mig at blive en god far en dag. Og give mine børn det, som jeg ikke selv har fået. Ikke, vi snakker ikke materielle ting, men kærlighed. Og sørge for, at de får et godt liv. Og de er glade, og de er trygge. Det er faktisk kun det, der betyder noget for mig. Tyre kan godt ryge hasen ned i byen, så er de så smart. Så blander de noget, der lugter af rosa. Når de så går og ryger dernede, så dufter der af rosa, så er det sgu has, de ryger. De er pisse snu, ja.